Der hvor jeg blev mig. Der var en tid, hvor jeg ikke kunne svare på, hvem jeg var. Jeg kendte mine roller, lærer, mor, kollega, søster, datter, hustru, men jeg kunne ikke mærke mig selv. Jeg tilpassede mig, indåndede mig bare masker og smilede selv, når jeg var ved at briste og mistede mig selv. Jeg endte med at føle mig tom. I dag står jeg et andet sted. Jeg har lært, at min sårbarhed ikke er en svaghed. Det er mit kompas. Den viser mig, hvor jeg er ærlig, hvor jeg mærker, og hvor jeg lever. Jeg har altid sanset verden intens, lyset, lydende, stemningerne, mennesker, små bevægelser og usagte ord. Jeg ser mønstre, hvor andre ser tilfældigheder. Jeg skaber for at forstå og forstå gennem at skabe. Jeg mærker før jeg ser mening. Mine følelser er pejlemærker, ikke en forhindring, og min intuition er stærk, når den får plads. Jeg brugte mange år på at dæmme mig, på at være rigtig, på at være nem, på at være den, der fik det hele til at hænge sammen. Den, der gjorde, hvad jeg troede andre forventede af mig. Men jeg har opdaget, at de forventninger kun var mine egne, og at jeg kun trives, når jeg er autentisk og tro mod mig selv. Når jeg står ved det hele, min styrke, min skrøbelighed, min stædighed, mit kaos og mit hjerte. Jeg er ikke perfekt, jeg glemmer ting, kommer for sent. Jeg roder, jeg overtænker og får for mange idéer. Men jeg er nærværende, ærlig og fuld til stede, når jeg er der. Jeg er et uperfekt menneske, og det er mere end nok. Jeg er et helhjertet væsen. Jeg skal have hele mit hjerte med i alt, hvad jeg er. Jeg kan være i verden, som jeg er, uden filter og uden at gemme mig. Det koster kræfter at tage så meget ind, men det er også der min skønhed bor. Jeg ved nu, at jeg er fantastisk. Hvis du ikke kan se det, gør det mig ikke mindre. Det handler om dig, ikke mig. Jeg er fri. Jeg lever nu bevidst og tager ansvar for mit eget liv. Jeg rejser mig, når jeg falder, og vokser, når jeg bliver ramt. Livet bliver lettere dag for dag. Jeg rummer ikke længere kun andre. Jeg rummer også mig selv.